Vi er i gang med at gøre klar til Gaming Days på Coolshop. Gaming mus, gaming tastatur, gaming headset, gaming stol. Det er jo egentlig bare tilbud på alt, du kan sætte gaming foran. Vi har jo selvfølgelig taget alle de store mærker med. Logitech, SteelSeries, Sony. Måske også lidt Don One. Så hvis du synes, det er på tide, at du skal til at opdatere dit gaming setup, så synes du, skal hoppe ind på Coolshop og se alle Gaming Days tilbud. Lige nu.